Der var høj sol, masser af stemning og sammenhold, da flere tusinde demonstranter onsdag demonstrerede på Rådhuspladsen fra kl. 15.30. Formålet var at råbe byrådet og de offentlige arbejdsgivere op. Alle fagforeninger ønsker nemlig en løsning for alle, og der blev råbt, så det kunne høres inde i byrådssalen. Det allervigtigste det er jo, at vi skal have en løsning for alle. Det vigtigste for FOA-medlemmerne isoleret set lige nu, det er jeg slet ikke i tvivl om, at det er løn. Men arbejdstiden kommer lige efter. Fordi hvis de får lov til at lave årsnorm på lærerne og på sygeplejerskerne, som de gerne vil den her gang, så kommer det efter vores medlemsgrupper lige bagefter. Så det er vigtigt for hele arbejdsmarkedet, at vi får alle i land, at vi får en løsning for alle. Inden byrådsmødet kom i gang, kom borgmester Jakob Bundsgaard på scenen for at modtage et brev fra den samlede fagbevægelse, hvor borgmesteren blandt andet blev opfordret til at anerkende ordentlige arbejds- og lønvilkår. Et brev, der siger, at I også som arbejdsgiver skal tage et ansvar. Et ansvar for at skabe løsninger for os alle sammen. Og frem for alt skabe nogle løsninger, der giver respekt til det at være offentlig ansat i Danmark. Det er respekten, vi kræver, Jakob. Det er respekten, vi vil have. Det er respekten for jer som arbejdsgivere. Værsgo. Mor, nu er jeg voksen, men jeg har ikke noget job. Musikken blev leveret af Bo Evers og Bo Finkevej, og de blev begge godt modtaget på årets første rigtige forårsdag. Tusind tak skal I have. Vi vender stærkt tilbage senere. Den danske model er så vigtig at bevare og udbygge. Og det betyder, at det er arbejdsmarkedets parter, der forhandler overenskomster uden politisk indblanding og abekastdreje. Husk det denne her gang. Indimellem var der talere. Finn Andersen fra Dansk Metal, Maj-Brit Berlau fra Socialrådgiverne, Jesper Thorup fra HK, samt Mona Strig fra FOA. I 2013, der vedtog man på Christiansborg, at nu vil man i gang med en skolereform. Og man besluttede også, at en del af skolereformen skulle finansieres ved hjælp af lærernes arbejdstidsaftale. Og så blev lærerne taget ud til Bøllebank. Og ved I hvad? Allerede dengang, der skulle vi have stået her skulder ved skulder, fast og solidt med et nej.